Består af 26 dele, som fra hoved og til hale holder sammen på det hele, sagde lægen til mig, da jeg besøgte hende forleden, fordi jeg havde ondt i lænden sådan helt forneden. Hun viste mig et skelet, som alt for tydeligt illustreret, for det var min ryg var blevet temmelig massekreret. Så skulle jeg nok alligevel ikke have flyttet den plante, men hvad fanden gør man ikke for at hjælpe sin tante? Jeg er ikke hypokonter, men det var alligevel som om de smerter, der havde sat sig i mit understel, fik mig til at tænke på, om der måske var noget, jeg rent undtagelsesvis havde misforstået. For nu er det jo sådan, jeg har aldrig været sart, og jeg behandlede min ryg, som om den slet ikke var der. Måske skulle man overveje at foretage sig noget, og så var det min læge kom med følgende råd. I avisen her på Pensam, der står der, at folkesygdommen ondt i ryggen koster danskerne en masse smerter, koster også samfundet en masse penge, cirka 20 milliarder kroner om året. Og det koster det faktisk også at bygge en helt stor bæltsforbindelse. De rygge, som er mest udsatte, tilhører Pensams medlemmer, og det skyldes, at medlemmernes hårde fysiske arbejde er mere belastende for ryggen i længden, set i forhold til andre danskere. Det er derfor, at Pensam bruger så meget energi på at inspirere medlemmerne til at foretage nogle små rygøvelser i det daglige. Pensam udsender CD'er og foldere, som opfordrer medlemmerne til rygøvelser. Sidste år endte hele kampagnen med en stor rygdag, og det var en kæmpe stor succes, og den bliver gentaget her i 1998. Men har rygkampagnen virkelig sat nogle gode rygvaner i gang, eller er det bare blevet ved de gode hensigter? Det skal komme an på en prøve. Hej. Hej. Kan du ikke virke, når du kommer hjem, at du har det? Synes jeg kan, ja. Det kan jeg faktisk godt. Så du har ikke dårlig ryg? Det har jeg ikke, nej. Det er rart. Jeg husker at bruge den rigtigt. Tak skal du have. Hej. Hej. Er du også i gang med at lave rygøvelser? Ja, det kan du tro. Det Pensam har jo sat de her udmærkede hænder op alle vejen, så man kan jo lige så godt benytte sig af det, når man kører elevator. Ja, hvis du lige fjerner hånden, så kan vi se de her hænder. Det er sådan en grøn hånd der. Det er sådan nogle grønne hænder. Og hvad gør du? Så sætter jeg min hånd her. Ja. Så laver man sådan en rolig træk her, for strukket hele skroget ud. Gør godt i hele kroppen. Når du så får strukket skroget ud, hvor mange gange gør du det om dagen? 10-15 gange. Så meget kører du elevator? Ja, det gør jeg. Ja. Jeg kører meget elevator herude. Nu ved jeg godt, der står heroppe, man må normalt ikke samtale med føreren under kørslen. Det bliver jeg lige nødt til. Jeg bliver nødt til at vide, om du gør noget for din ryg, sådan til daglig, mens du sidder i bussen. Det gør jeg. Ja. Jeg laver gerne den her, hvor at min ryg den kan blive strukket ud. Ja. Og så bagefter så slapper jeg lidt af. Ja. Og det passer med, at så er der blevet grønt lys igen, og så kan jeg køre videre. Hvor lang tid sidder du i en bus om dagen? Jeg sidder fra 7,5 time til 8,5 time. Det er også lang tid. Det er lang tid. Man kan godt falde lidt sammen så. Det kan du. Ja. Du kan sagtens falde sammen. Har du andre øvelser, du laver så? Ja, fordi vi har de der 5 minutter ude ved endestationerne, og så kan vi lige nå at lave en lille en. Også hvor vi strækker ud mere for op i nakken heroppe. Ja. Har du tidligere haft problemer med ondt i nakken? Ja, det har jeg. Ja. Jeg har haft hold i nakken. Ja. Og jeg har også gjort noget ved det. Ved de her øvelser her? Ja, det har jeg. Og hvordan går det i dag? Det går fint. Ja, det kører godt. Det kører godt, og jeg synes, vi skal videre. Det synes jeg også, ellers når vi jo ikke noget. Nej, det er rigtigt.
turen fortsat. God se. Ja, tak. Hej, hej. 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 Nå, Michael. Nå, Michael. Hej. Bjarne. Hej, Bjarne. Bjarne, når man nu er brandmand, så skal man vel være i fysisk topform, skal man ikke? Det skal vi i hvert fald, og det er vi også. Ja. Hvad består jeres arbejde i? Vi ved jo godt, hvad en brandmand laver, men er det tungt? Det er tungt at arbejde og slæve slange, og når der virkelig er fare på færre, så skal det gå stærkt. Så det gælder om at reagere hurtigt. Så er det noget med ryg, og det er måske ikke så godt for ryggen altid. Det er det ikke altid, så den træner vi meget. Ja. Skal vi gå ind på brandstationen og se, hvad det er? Lad os gøre hvad det det. er, I går og laver derinde? Ja. Det er godt. Er det så noget med at hive i vægte, stærkmand og alt det der? Det er det ikke nødvendigvis. Det gør vi en gang imellem, men vi træner lige så tit, når vi står hernede og laver noget arbejde for bilen. Ja. Hvad laver I i øjeblikket? Der er vi at polere den. Den skal holdes ved lige. Ja. Hvor gammel er sådan en mand der? Den er over 20 år nu. Ja. Det kan man jo ikke se. Der er blevet poleret godt på det. Det er der i hvert fald. Men I kan også lave andre øvelser? Det kan vi i hvert fald. Skal vi vise nogen her? Ja, det synes jeg. Vise nogen. Det vil vi godt se. Vi kan starte herovre. Så vil vi lave nogle strækøvelser, vi kan lave nogle styrkeøvelser, nogle rygøvelser. Ja. Det er lidt forskelligt. De viser lidt rundt. I laver strækøvelser. Her laves der rygøvelser. Hives godt ud i ryggen. Og holde fast. Og herovre på den anden side, der bliver der væltet brandbil. Og det er også armøvelser. Til Gladsaxe svømmehal, hvor jeg skal ind og snakke med en badeassistent om et øjeblik. Og så kan man spekulere på badeassistenter. Har de brug for overhovedet at lave rygøvelser? For de ligger og plasker rundt i vandet hele dagen. Og det må da være enormt sundt for ryggen. Men det viser sig om et øjeblik. Caroline vil have en ryg som Arnold Schwarzenegger. Ikke for jeg tror, jeg kan få det. Men hvis jeg nu gerne vil have det, skal jeg så svømme 10 km hver dag? Nej, det behøver Eller kan mindre gøre det? Det er meget mindre kan gøre det. Der er 1000 måder, du kan træne din ryg på. Står der her med håndklæde, ikke? Som du selvfølgelig har det. Det har man altid, når man er ved vand. Det har du altid, når du er ved vand eller i bad. Og hjemme i dit bad, der kan du bruge det, ved at du strækker ud her og holder det stramt. Så kører du det om bag ryggen, og lige får den ned her, sådan lidt af en vægtløfterstang, ikke? Så strækker du ud i din krop, og din krop får det naturlige svej, som at du egentlig er født med, ikke også? Det andet ting, du kan gøre, det er, du svinger den om på ryggen, og så laver du et stræk her. Fordi så har du hiver ikke, men du strækker bare? Nej, jeg strækker bare, fordi så får du et stræk her, og du får den her om ved ryggen. Så der har du den naturlige form igen på din ryg. Okay, og det er jo ganske nemt. Det kan man også lave hjemme i sit badekar, ikke? Og det kræver ingen plads, og det er ikke dyrt eller noget som helst. Der er ikke nogen fancy maskiner, der skal til. Så det kan du sagtens. Det er meget nemt. Det er helt sikkert. Men altså, det er jo de små ting, at der tæller. Det er det. Ja, og det er det, man skal huske på hele tiden. Men hvad hedder det? Jeg tænker på, om du har lyst til at komme med i vandet og prøve... Jamen, jeg vil meget gerne med i vandet, men inden da, så må jeg lige høre, altså alle folk siger, at det er så sundt at svømme. Er det det? Det er det helt sikkert. Fordi at du får brugt alle dine muskler i kroppen. Så det vil sige, at du kommer igennem det hele. Men det, man så skal passe på, det er, at folk de er så nysgerrige, så de svømmer som en ubåd. De skal lige have det hele med. Det synes jeg godt, jeg kan genkende det der. Den går ikke, for så får du spændingerne i nakken. Så det er ned med hovedet i vandet. Og så må du altså kigge på bunden i stedet for. Og se, om der er noget sjovt. Og varieret svømning også. Og varieret svømning, fordi hvis man ikke kan lide at have hovedet i vand, så må man gå om på ryggen, og så må man have nakken tilbage. Ikke noget med at ligge og få den herned. Det er tilbage med nakken. Skal vi afprøve teorierne? Det synes jeg. Vi skal hoppe i vandet. Lad os hoppe i baljen og se, hvad der sker. Det er jo dejligt varmt det her. Hvor meget er temperaturen her? Den svinger mellem 26,7 til 27 grader. Ja, det er jo dejligt. Sådan noget lignende, ikke? Som en god, varm dansk sommerdag. Hvad skal vi lave øvelser her? Jeg tænkte mig, at vi skulle ligge, sådan som vi gør nu med vand i vandet. Ja. Og så spjætte med ben. Man skal faktisk lave crawlben, så du pjasker med dine tæer, ikke? Jo. Og så skal du sørge for at have hagen ned i vandet. Du får den plane, måde på din ryg her, ikke? Okay. Så det er bare op med benene i gang. Okay.
må også godt trække vejret en gang imellem. Må jeg godt det? Det var lige før, jeg troede, jeg ikke måtte trække vejret. Så har vi en besked til alle i svømmehallen. Alle dem med grønne bånd, vi skal komme op af vandet. Jeres svømmetid er forbi. Det var alle med grønne bånd, vi skal komme op af vandet. Jeres svømmetid er forbi. Jamen, jeg er her. Velkommen. Hej, jeg hedder Michael. Det er over. Dags. Velkommen indenfor. Tak skal du have. Ja. Inden vi går videre, så må vi lige have at vide, hvem det er, du er dagplejer for. Det er Simone. Simone. Og lille Jonathan. Ja. Og Rasmus. Og det er store Jonathan. Godt. Bærer du meget rundt på børnene, når du sådan er dagplejer for dem? Ja, det er jo en del af jobbet. Det er klart. Ja. Så jeg gør, hvad jeg kan for at aflaste min ryg, så jeg pusler for eksempel børnene på gulvet. Okay, ja. Og lærer dem selv at kravle på trapper for at undgå de tunge løft. Men alligevel så er det jo en hård belastning. Det er klart. Så derfor så har jeg indøvet nogle øvelser, som for at styrke ryggens muskler. Og det er noget med, det er noget, du laver sammen med børnene til øvelser? Ja. Kan vi vise dig en af dem her? Nede på gulvet, hvor vi triller med. Lille Jonathan er utilfreds i øjeblikket med os, men... Han vil godt have, at vi kommer ned til ham. Ja, så det gør vi nu. Vi kan da gå ned på gulvet her. Og du har også en bold, så skal du også ligge ned på maven. Så triller vi. Sådan her. Og jeg også lidt på maven. Der kom bolden. Der kom bolden, der skal du lige her. Der var bolden. Værsgo. Ja, kan du så trille bold? Og så triller du bolden over til mig. Ej, og så løfter jeg jo ryggen. Nå ja, og de der, ja. Og det vil sige, der styrker du ganske din ryg ved at gå op her. Ja. Ja. Styrker du ryggen. Hvad har du ellers af øvelser, som du vil lave? Så har jeg jo en, nu kom jeg jo lige og tog imod dig med Simone på hoften her. Ja. Det giver jo altså nogle gange en ømhed i hoften. Ja. Så har jeg sådan en, der styrker skævheden. Ja. Så har jeg den her øvelse, hvor man stiller sig sådan lidt her og lidt ned i knæ. Og så spiller børnene til. Og så spiller børnene til, eller synger, som nu Simone gør. Hun synger højt. Ja, du synger højt i dag. Det hjælper med at smidiggøre ryggen. Ja, man kunne godt selv få lyst til at lære, altså måske ikke lige at være dagplejer, det ved jeg ikke, men at gøre nogle rygøvelser, det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, du har nok at se til, og du er sikkert også meget bedre til end jeg, men at gøre noget for sin ryg. Hvad gør Pensam egentlig for at holde folk til ilden, når man så må sige? Jamen for at støtte op om den kampagne, der er, så har Pensam stiftet en pris, der hedder Hercules. Aha. Er det de stærke, der får den, Hercules? Og man behøver sikkert at være specielt stærk. Det kan man ikke. Nej. Du kan få den, eller jeg kan få den, eller mine kollegaer. Det kan være enkeltpersoner eller en gruppe, som har gjort noget specielt for at styrke ryggen. Det kan være en arbejdsgiver, der har sat et træningsprogram i gang. Eller en dagplejer, som ligger hjemme på sit stuegulv og laver nogle rygøvelser. Ja. Det, der handler om, det er at få ryggen til at strække hele livet. Ja, det må vi så gå i gang med. Ja. Pas godt på ryggen. Tak for nu.